velkommen her på Pi-dag til kanalen. Jeg er blevet mere frisk, end jeg var tidligere i nat, så det er dejligt. Så nu får vi den officielle Pi-dags video, Pi og Pi-dags 3,14 i hvert fald. 15926 5358 9793 2384 6264 3383 279 502 884 1971 693993 7510 5820 974944 5923 078164 0628 6208 998 628 03 48 2534 211 706 798 214 808 65132 823 0664 70938 446 09505 8223 17235 9408 128 48 111 745 02841 027 0193 85211. Det er måske det, vi kunne her på Pi-dag, som er en god dag. Happy Pi-day. Tillykke med Pi. Pixeline Pi. Så Pi'en. Hej.